Hej YouTube. Ja, så skal de to tosser på landvejen igen. Og i dag, der skal vi op til Classic Bikes. Var det ikke det hed, Claus? Classic Bike. Ja, Classic Bike, ja. Der ligger oppe i Terndrup. Det er autoriseret forhandler af BSA motorcykler og Royal Enfield. Ja, det er nok mest Royal Enfield, og så BSA også. Ja, og så er de en masse gamle brugte Triumph og sådan noget klassiske motorcykler. Men der stod inde på hjemmesiden, at de var autoriseret forhandler af BSA og Royal Enfield. Ja, og der skal vi så op i dag, i det der vidunderlige sensommervejr her. Og måske bagefter så kører vi en tur til Østerhurup og spiser lidt frokost. Ja. Men det er faktisk en tur, vi har lidt også glædet os til her for at se dem deroppe, fordi at det er jo nogle helt andre motorcykler, Royal Enfield og BSA jo. Det er jo ikke de sædvanlige japsere. Det er det største kubik hedder 6,5. Ja, det er 6,5, ja. Og så er det meget sådan noget retro classic. Retro. Ja, naked, ja. Altså de har faktisk mange fede motorcykler. Jeg var inde og kigge på deres hjemmeside der. Ja. Så der vil vi lige køre en tur op og se, hvad det er for noget. Altså på hjemmesiden, der ser det ud som om, det er sådan en pænt stor butik, men det kan selvfølgelig narre lidt. Ja, jeg bliver ikke til at se ud for de billeder der. Nej. Det ligner også sådan, det ligner sådan lidt en gammel autohandel, de er i. Ja, det gør det. Men det er jo nogle spændende motorcykler, må man sige, og det er jo nogle helt andre priser end japanerne. Ja, så ja, men vi vil se at komme derud af.
Ja, så er vi kommet herop. Og hvad tror jeg, der er? Der er lukket. Det står ikke nogen steder. Og vi har været... ja. Så, men der stod så heldigvis et telefonnummer på her. Og så ringer jeg til manden, og så siger jeg til ham, hvad vi står heroppe. Ja, men der er ferie. Så siger jeg, det står jo ikke nogen steder, hverken på Facebook eller hjemmesiden eller noget. Nej, det gjorde det ikke. Totalt useriøst. Amatøragtigt. Så ja, vi har så lige kørt en forgæves tur herop til. Så nu skal vi lige finde ud af, hvad vi så vil. 3%, så er det momsen. Så er det regeringen, de hundehoveder, Folketinget, amatører og klamhuggere, staten, kommunen, det offentlige, fjernsynet, ungdommen, hvad? Skolelærerne og studenterne, narkomaner og kommunister alle sammen. For slet ikke at tale om vejret, det elendige danske klima. Har jeg nogensinde hørt noget godt om det? Nå, men efter at have fået en lang næse her, så kører vi en tur op over Lille Vildmose. Ja, det er lillebroren til Store Vildmose, Ja. som ligger på den anden side af Aalborg. Så den anden side af Aalborg, ja, det er rigtigt, ja. Og så bagefter, så kører vi ned til Østerhurup. Ja. Yes. Og så kan det være, at vi lige får lidt frokost eller en is eller et eller andet. I hvert fald en is. Ja. Jeg har taget noget med jo, til Ja. at spise også. Så det var selvfølgelig en streg i regningen, når vi kører herop, og vi har lige tjekket Facebook, der står åben, og på hjemmesiden, det hele det står åben. Det er lidt for ringe, når man holder ferie lukket, at man ikke gør noget. Vi kan ikke være det eneste, der har kørt forgæves. Det kan vi ikke. Så ja, men vi vil køre videre, og så se om vi kan få en tur ud af det lige ved. Det gør vi da. Vi havner jo i Østerhurup. Ja, Østerhurup, ja, det er et dejligt sted. Jeg er jo mest til østkysten, når det kommer til det jo. Der er ikke alt den blæst. Jeg har ikke badebukser med i dag. Ellers så skulle vi være ude og bade, Claus. Også dig. Også mig. Ja. Så nej, vi kører videre nu. Så yes. Ja, godt nok er det adventure bikes, men vi gider altså ikke at tosse rundt ud på grusvej. Som den viser nu her, så skal vi køre 5 km på det. Jeg skal sige, at den er rigtig lang. Hvad? Den er rigtig lang, den vej der. Ja, den er 5 km. Ja, men jeg har sat den nu til, at vi kører den vej i stedet for. Ja, Så okay. tager vi en almindelig vej. Den er den samme vej opover. Ja, vi gider sgu ikke køre 5 km på grus, så vi tager den udenom. Nå, vi holder lige frokost her ude i Lille Vildmose, som er det her store naturområde. Hvad var det, du sagde? Det var kun elge? Ja, der er også elge udsat. Altså der er elge, det er ikke mange der er, men der er en del. Du har en Volvo. Laver du så eltesten her? Ja. Okay. The Prancing Moose. Det er det gule mærke, man kører med på Volvo. Som ja. Så du skal bare ud på vejen her, og så få den til at undvige en el, ja. Og så skulle den helst ikke vælte, for det gjorde Mercedes i gamle dage. Ja. Så men vi vil lige spise her, og så vil vi køre videre til Østerhurup. Nå, men så fik vi lige lidt frokost her, og så vil vi køre til Østerhurup og få en is. Ja. Ja, det er ellers et dejligt område her, Lille Vildmose her. Ja, men der er ingen iskiosk. Der er ingen iskiosk, nej. Og de her ender, der er herude i den her sø, hvor alt er fredet, dem, vi har ikke skudt nogen af dem, og så stegt den over grillen. Så, over åben ild. Over åben ild, ja. Så, men ellers et dejligt område. Det er det hele taget her ved Vestkysten. Ellers
sludder og vrøv. Østkysten. Østkysten, ja. Ja, så, men vi farer videre. Ja, så er vi kommet til Østerhurup, og som Claus lige sagde, man kan godt se, at turistsæsonen den er ved at være overstået, og skoleferien er startet. Der er simpelthen ikke særlig mange mennesker, men nu skal vi ind og have en is, så, og det er dejligt skønt varmt. Jeg så lige, den sagde 27 grader på nej, ja, det er virkelig dejligt. Så ind og få en is. Prøv lige at se. En Snickers, en marcipan, en Daim og tiramisu og skildpadde. Og en masse andre. Oj. Ja, det må du gerne. Bare ikke jeg kommer med her. Ej, det ser godt ud. Ej, det er fantastisk. Men som det jo altid er, så ender jeg altid op med en soft ice, og Claus ender op med en gammeldags. Altid. Den er eddermukken stor, den her. Ja, men nu vil vi lige spise den og hygge os lidt her. Men vi fik spist isen, og den her is, den formildede lidt, at jeg var ved at gå helt op i limningen over, at der var lukket derude. Men her bagefter, så vil vi tage tilbage til garagen, og så vil vi som altid lige runde af der. Og jeg filmer ikke turen tilbage, fordi det er bare rigtig kedelig landevej. Så, men ja, vi vil se at komme derud af. Jamen, så er vi jo simpelthen bare tilbage i garagen her. Og det var en pæn tur hjem også. Og varmt. Og varmt, ja. Hold da kæft, vi fik varme. Nu kan jeg godt mærke, at sommeren den er kommet til byen igen her. Men vi skal ikke klage. Nej. Fordi lige om lidt, så høvler det ned, og så er det oktober, og så regner det og grimt vejr. Hvad var det lige, vi stod og sagde? 190 km? Ja, 190 km blev det til. Ja, det er sgu også fint. Det er det. Det var selvfølgelig en kæmpe streg i regningen, at de ikke havde åbent derop. Og de hverken havde skrevet det på Facebook, eller på det hjemmesiden, eller noget som helst. Der står åben, men sådan er det. Men vi fik da en fin tur alligevel, ja. Og kom til Østerhurup og fik en is. Ja. Det var sgu en af de bedre is, dem der. Det er det. Ja, så... Men ellers så vil jeg bare sige, som jeg plejer, giv gerne videoen et lille like, og så går der sikkert ikke super længe, så er vi tilbage med noget mere. Tak for i dag.